Velkommen til Mephisto, og i dag vil jeg gerne besvare et spørgsmål, som mange af jer har stillet i kommentarerne. Og det er, hvordan opnår man indre sindsro? En måde, jeg plejer at gøre det på, vil jeg vise jer i dag. Og så vil jeg give jer et par tips og tricks. Det du vil gøre, det er at finde et hjemligt sted, hvor der er sådan en ro, helst væk fra mennesker. Naturområder er meget gode, for eksempel en skov, en eng, en hede kan også bruges. Forladte bygninger, for eksempel, og gamle bygninger, steder i ly, kan også bruges, men det udfører bare ritualet til en lidt. De her steder, de må også meget gerne have en eller anden form for historisk betydning, eller en eller anden myte, der ligesom omgår dem. For eksempel en slagmark, en gammel galgebakke, en kirkegård, et sted, hvor folk ligesom ikke har kunnet nå at se døden i øjnene, og ikke har kunnet nå at opnå indre fred, før de ligesom afgik ved døden. Hjælp med, at omgivelserne ikke absorberer din snart tilegnede, nye, rolige sindstilstand. Det her sted, når du så har fundet en god placering, må gerne være mindst 6 x 6 kvadratmeter, så du ligesom har god plads at boltre dig på, god plads at tilkalde herskeren på. Og så skal du lave herskerens symbol. Bare ned i muldjorden, og når du så har herskerens symbol, for at herskeren kan ligesom påskænke dig den her rolige sindstilstand, skal du først vise din troskab, og det gør du i form af en invitation. Det eneste denne invitation har brug for, er en vilje til at leve. Hernæst så går du i gang med nok den allervigtigste del af ritualet, og det er, hvor at du ligesom skal udvælge prisen, fordi alt kommer jo med en pris, og sindsro, det er ikke en exception, men du finder en person, der ligesom har opnået den her ønskede tilstand af deres liv. De behøver ikke være afgået af døden ved ritualet, men du skal blot bruge deres blod. Du kan opsamle deres blod i alle former for ting. Være okay. Skåle. Kender. Du kan også, hvis du virkelig vil tilfredsstille herren, så et sølvbær meget, meget godt. Det kan anbefales. Men den største vigtighed er, at personen, du ligesom bruger som pris, skal være menneskeligt kød, og de skal ligesom have afset deres skæbne, de skal ligesom have set deres skæbne i øjnene og vide, at din dag vil afgå ved døden. Det er meget stor vigtighed, fordi du vil ligesom gerne opnå deres sindstilstand, og det skal du vise til herskeren. Det du så gør med deres blod, når du har tappet det, så lægger du frisen oven på tegnet. Dette vil fungere som en form for port til herskerens eksistentielle niveau. Og så skal du råbe herskerens navn 6 gange. Hvis du er i tvivl om, hvad herskeren hedder, så er hans navn. Og
Efterfølgende så vil herskeren modtage sin pris ved at åbne jorden, så prisen kan sænke ned på hans eksistentielle niveau. Og det bliver nok en af de største, smukkeste ting, du nogensinde vil se. De få sekunder af himmelsk glæde, du vil opnå ved at se ned i herskerens eksistentielle plan, mens han modtager sin pris for at skænke dig evig sindsro. For når han først har taget kroppen ned, vil han skue den an og se, hvad det er, du gerne vil opnå. Og så vil hans lys stige op til dig, oplyse dit ansigt, og du vil se lyset. Og du vil opnå en indre ro. To me.